Det ser sløjt ud med innovative virksomheder i Danmark. Der er nemlig alt for få af dem. Det vi ved fra en lang række målinger, det er, at det er under halvdelen af de danske produktionsvirksomheder, som hen over en 3-årig periode har introduceret nye produkter på markedet. Det vi så samtidig med ved, det er jo så, at over halvdelen af de danske produktionsvirksomheder, de har ikke introduceret nye produkter på markedet. Og det er faktisk et stort problem i forhold til tabt omsætning, tabt arbejdspladser. Og set ud fra et dansk perspektiv, så er det jo også et potentiale, der går tabt i forhold til vækst. Mette Pras Knudsen er centerleder på Center for Integrerende Innovationsledelse på Syddansk Universitet. Her forsker man i, hvordan man kan styrke virksomhedernes internationale konkurrenceevne igennem produktudvikling og innovation. Innovation er mange talesat som ændringer i organisationer og virksomheder. Det, der skal til, det er i virkeligheden nye produkter, der kommer på markedet, og nye produkter, der kommer på markedet og tjener penge. Der skal altså omsætning til, før der er tale om innovation. Centeret er tværfagligt og kombinerer samfundsvidenskab og ingeniørvidenskab. Det har givet en unik indsigt i, hvor problemerne er og opstår i de danske virksomheder. Og der har vi jo så fundet nogle konkrete innovationsprojekter. Det vi ved, det er, at virksomhederne er rigtig gode til de tekniske udviklingsprojekter. De har rigtig meget fokus på de konkrete løsninger. Forskellen på dem er, at det her det er en almindelig manuel fræser. Men koblingen til markedet, det vil sige forståelsen af, hvad skal der egentlig til for at gøre den konkrete tekniske udvikling klar til at sælge til nogle kunder, det er ofte der, vi ser problemerne. Det kan der være mange årsager til. Det kan for eksempel være, at man har nogle ingeniører, der er meget orienteret omkring detaljerne og ikke synes, at det er færdigt. Men det kan i virkeligheden også være, at man bare ikke får skabt nok fremdrift i forhold til, at man har en almindelig drift i virksomheden. Og det er så der, vi som center går ind og støtter op. Ja, nu sagde du selv robotter. Hvad vil man? Altså? Sammen med den konkrete virksomhed går vi ind og ser på, jamen, hvor er de henne i deres tekniske udvikling, og hvad er det for nogle potentielle kunder, der er derude? Hvem er det, der kunne tænke sig at købe de her fantastiske tekniske løsninger? Og så giver vi den sparring tilbage til virksomhederne, så de ser, jamen, der skal være en kunde derude, og hvad er det, den kunde reelt har behov for, og hvordan hænger det sammen med det, de er ved at udvikle? En anden måde at hjælpe innovationen i gang er nemmere adgang til forskellige offentlige støttekroner, som Mette Pras Knudsen mener bruges helt forkert i dag. Noget af det, vi kan se, det er, at de offentlige, mængden af offentlige midler til understøttelse af innovation er i virkeligheden vokset hen over de sidste årrække. Det er en lille smule besynderligt, at de ikke innovative så ikke kommer med. Og jeg tror måske, vi skal have sat et øget fokus på, hvordan kan vi understøtte lige præcis den type af virksomheder, frem for at blive ved med at støtte de virksomheder, der allerede er innovative. Forskerne bag centret har kun ridset i overfladen af problemerne, og vil gennem fremtidige forskningsprojekter finde gode løsningsmuligheder for at hjælpe danske virksomheder med innovation. Et af de steder, hvor vi i hvert fald ser et stort potentiale, det er ved 3D-printer. Der bliver jo talt rigtig meget om, at 3D-printer er interessante for den enkelte forbruger. Men vi ser faktisk fra forskningen, at de teknologier kan være med til at sætte større fokus på, hvordan bliver den endelige løsning. Hvis vi kan lave nogle modeller, hvis vi kan lave nogle prototyper med 3D-printer, så kan vi i virkeligheden også hurtigere få noget klar til et marked. Men vi ved ikke nok om, hvordan de teknologier kan bruges, og vi ved ikke nok om, hvordan de kan hjælpe små og mellemstore virksomheder i den danske industri. Og 3D-printning er bare et af de mange fremtidige projekter, som centret vil arbejde på, for at der kommer flere danske innovative virksomheder i fremtiden.